Godmorgen, Knejder. Godmorgen, Knejder. Godmorgen, Knejder. Ja, godmorgen, Knejder. Velkommen til. I dag er 1. september. Ja, præcis. Olle, han er glædet. Det har du vel. Ja. Jeg må ikke skyde, men jeg er her da stadigvæk. 1. september. Det er spændende. Lige præcis. Klokken den er 13 minutter over 6. Lige præcis. Og solen den går op 29 minutter over 6. Så vi skal til at stedstille, og lige forklare, hvad der sker. 1. september i dag i vores region. Der må vi skyde stor hjort i dag. Spidshjort, kronkalv og rev. Lige præcis. Og selvfølgelig så er det den store hjort, vi helst vil gå efter. Men altså, får vi god chance til en kalv, og den ikke er alt for lille. Ja, eller en rev. Ja, så vil vi også hellere gerne skyde med en kalv. Lige præcis. Og det samme med, altså, kommer der en stor tid rev, så skal den, og vi ikke har set noget kronligt vildt, så får den også skrald. Lad os sige, at der går en hen lige foran os, så, og så rev kommer, så lader vi måske der reven rende. Jeg håber, om der kan være en kalv, eller spidshjort, eller lige den store hjort. Lige præcis. Men vi træsker afsted, så vi kan sidde i tårn før sol står op. Der er ikke andet for at følge med. Det bliver pissegodt der. Ja, vi ses dernede. Knæk og bræk. Nå, det er rigtig spændende. Vi kommer. Der kommer kronvildt der. Nej, det kunne godt, man kan se noget. Hen og kalv. Hvor står den hen derude? Lad være med at pege. Render lige dernede. Får du den med? Ja, jeg kan zoome meget med, uden du bliver ringe. De står lige der. Og vi skal den vej ned forbi. Det er svært at komme på plads uden at noget afstød af det. Ja. Vi skal ned i skovkanten der for at komme ned til. Bare blive stående. Ja, det render ind der. Det er fint. Det er fint. Det er rigtig fint. Det er rigtig spændende det her. Men nu bliver det bare spændende at komme på plads, fordi det er lidt sjappet, og det er fandme svært ikke at støde. Normalt så er vi gået langs hegn ned her, og så ud der. Men nu vender vi lige rundt og går på den anden side af hegnet, og så går vi ind, fordi hvis vi går og larmer ikke tøj for rækkerne, så vi render lige en anden vej tilbage. Så er vi rigtig meget afsløret. Hold da kæft. Det er sådan en vild start. Det bliver spændende. Nu er det lidt spændende, selvom jeg ikke må skyde. Men det er godt. Vi prøver at rende ned. Lige der. Hvor Oliver Svaren sidder inde. Der kommer lidt brundyr gående ud henover.
Så godt der. Så er vi skulle komme over til min fatter, som har valgt at skyde sådan en her. En bitte kald. Ja, jeg synes godt nok, den ser halvt stor ud i forhold til, hvad jeg har regnet med, når du siger bitte kald. Men ja, sådan er det. Tillykke med en. Tak. Har du noget klogt at sige, Jolle? Tillykke. Det er godt, men der tror ikke, der er så meget andet. Goddag, Pim. Jeg tror ikke, der er så meget andet at sige. For helvede. Jeg skal ind og Nu skal Vagn til at have fingre i en, så skal den brækkes. Ja. Og der er det så heldig, at han har sin lillebror med, som ikke har prøvet det endnu. Ja. Er det godt, Jan? Så det er godt nok. Nu kunne de komme i gang. Ja. Nok nejder. Så fik han den brækket. Og Jan han har fået en opgave af Kim Rune. Hvad er den opgave lyder på, Jan? Jeg napper reven i aften. Lige præcis. Prøv at filme tårn, hvor tæt det er på. Ja, det er faktisk lidt spændende. De har sat det lige der. Og hvordan den kommer lige her. Og vi er ikke så stille. Nej, og hvordan er det var så i... Hvor fanden var tårn han i forhold til det her? Den er der. Der stod herovre. Og så er de kommet herfra. Den er fjummet rundt. Og det er nok dem, vi har set. Ja. I morges, der er gået stille og roligt den vej. Det første lige den vej over her. Så det er sgu Skal spændende. jeg have fat i den anden ende, eller skal jeg hjælpe med at Jeg har også haft skrevet alt muligt beskeder til min far med, at vi har set og set, og det lignede, der var noget, der rendte herover, så de har gode chancer. Så har han selvfølgelig glemt sin telefon op i bilen, så han har ikke set noget af det før her bagefter. Men nu har de fået afgivet skud, og alt er fint. Det var godt. Jeg kunne nok godt. Far vil han vil gerne have hjerte og lever med hjem, så det ryger med. Du kan lige prøve at filme. Nu har de fået bundet den fast. Og nu Moin Knejder. Jeg står lige nu et par dage efter, fra da vi var afsted, der den første på premiere morgenen, og kan se, at vi har ikke fået lavet en outro. Så den får I lige her. Min far han får skudt en kronkalv, som egentlig var fin, men vi havde jo håbet lidt, at vi selv kunne få lov at afgive et skud, så vi havde noget til jer. Men det bliver der arbejde på, fordi Oliver han har været afsted alle aftener efter fra den første der, så han er afsted hver aften i håbet om at få skudt en kalv eller en hjort, som vi kan få på video. Men han siger, at han kan høre dem i majsene, klart og tydeligt, men han har ikke haft skudchance, så der er stadig masser af tro på det. Men der er jo ikke andet for, end at håbe på, at der kommer en video for det, fordi jeg håber altså også, at han får skudt. Jeg har ikke været med alle aftener. Jeg har været med en aften, det var lige det var den anden, men ikke noget, der var held med. Men der er ikke så meget andet at sige, end vi håber, at Olle han får skudt en hjort eller en kalv på et senere tidspunkt, så vi kan få lavet en video med det til jer. Og så er der ikke andet for at huske at like, subscribe, kommentere, abonnere og onanere. Det bestemmer jeg selv. Men moin knejder.